D-dag, 6. juni 1944. Hvordan må det føltes den dag? For første gang har Imperial War Museum og BBC udgivet hele historien i et imponerende opslagsværk med 4 DVD'er samt kopier af kort- og tophemmelige dokumenter. Ikke engang de gamle generaler havde sådan et overblik. Køb det eksklusive opslagsværk i Kvickly og Kvickly Extra.